Her er du. Du er måske et cateringfirma, kød- eller grøntgrossist, eller måske en fødevareproducent eller importør. På få øjeblikke kan virksomheden tage en grim drejning, og det kan tage flere år at falde til igen. Vi i SMV Fødevare er til for dig. Vi er en underliggende interesseorganisation, som er en del af Fødevare Danmark. Organisationen er til for dig, der vil drive en sund og sikker virksomhed. Du får en stærk politisk medspiller, der sikrer dig en fair behandling fra myndighederne og værner om dine interesser. Som medlem får du en lang række fordele og tilbud til at sikre din virksomhed i en lang række områder. Du kan blive klogere og få inspiration igennem vores arrangementer og netværksmøder. Kom et skridt foran i din markedsføring med Cibus, som har mange års erfaring i fødevarebranchen. Deres grafikere rådgiver dig og skræddersyr færdige løsninger til digitale og trykte opgaver. Med fødevareafdelingen bliver din situation taget alvorligt. Igennem samarbejde med eSmiley bliver du rådgivet til du er i mål, også i komplekse sager. Vi tager endda ud i kriseberedskab og tager dialogen med myndighederne. Den juridiske afdeling hjælper dig med alt fra personalesager til ferieregler og arbejdsmiljø. Få hjælp til at udvikle virksomheden med vores afdeling for forretningsudvikling og find den rette medarbejder gennem et rekrutteringsforløb hos HR. Skal du have styr på dit regnskab, så hjælper vores bogholderi og regnskabsafdeling. De skræddersyr et tilbud og rådgiver på baggrund af normtallene for, at din virksomhed trives. Med SMV Fødevare gør du mere. Du tør mere, og du kan mere. The future is today.